Tjekke det her bil ud for... Åh, oh, ja, yeah, det er I. Det er lige, hvad de er. Jeg er sindssygt klar på det. Jo, hvad skal der alle sammen? Jeg skal klar på det her. Jeg er på min ting. Er I godt? Bedste fjes er de bedste. B.A.B. op i den her. Mit navn er Jule B. Og så kaldet for den nye Ringbær. Mine rim, de ligger på min tunge. Ligesom en mave på mig, jeg tømmer din lunge. Daniel og Freddy, så kaldt fedt pumper. Træner så meget stedet, muskler små klumper. I går forbi, I er let at kende. I er jo den for Fight Night, som blev kaldt for de nemme. Vejdinger, jeg kan blive strong arrogant. På Insta er du fame, men du lever jo af pant. Får du et virkelig job, mand dig op. Du laver ikke andet end at tage billedet af din krop. Ulrik, bare fordi du har slået Vita Stil ihjel, betyder det ikke, at du pludselig er Hugo Boss model. Og bare fordi, at du har trådt på en tissel, behøves du ikke at blame Bill og holde ham som gissel. Jo Malik, lille 99'er knægt, jeg sælger mine nudler, ja, jeg får min indtægt. Er du ikke 99? Liv og benægt. I spiller smart, når det kommer til stykket. Men det hele står klart, når det kommer til stykket. At vi var foran jer fra start, når det kommer til stykket. Med en uendelig fart, når det kommer til stykket. Vi er dem, der trækker lidt på strengene. Vi er dem, der får jer til at blegne. Vi er dem, der styrer alle lejene. Og vi er dem, der vælger hvor det skal regne. Vi er dem, der trækker lidt på strengene. Vi er dem, der får jer til at blegne. Vi er dem, der styrer alle lejene. Og vi er dem, der vælger hvor det skal regne. Bedste fjes er de bedste. Bladet her på ME, det var så meget for slemt, at Jens han var tvunget til at hyre en konsulent. Nu har de disket op med alverdens krydderier, men vi er drengene, vi ser igennem deres smir. Folk siger, du må hellere passe på jodebod. Hvis du gør ham noget, så betales der med blod. Men pigerne, dem styrer han med snille. Alt hvad vi gør, det gør damerne helt vilde. Wow. Hvad kan jeres autoriteter? Det er ingen match mod vores pigmagneter. Og det kan godt være, I ikke har den viden. Men skolen her, den styrer vi fra indersiden. Hey, hvad så der? Ikke det længe her. Vi ved alle, der er kun en af mine slags. Og mit niveau har ramt klimaks. Jakob. Selvom vi begge er sporty, er det kun mig, pigerne kan lide. Som en bjørn får dig til at gå i hi. Og ja, jeg stikker som en bi. Du kan ikke hamle op med originalen. Du er Jonas, og jeg er Val. For jeg tager dig i en bid. Der er ingen kamp, det burde du vide. Lære, bare fordi I er sur på mand, behøver I ikke gå fra forstand. Og bare fordi der er en krumme på bordet, behøver du ikke give mig alle vores ord. For jeg har jo ikke begået et mord. Og når jeg svarer igen, står I bare og klur og siger, mærk mine ord, du bliver aldrig stor. Hvis du bliver ved, sender vi til far og mor. Men jeg bliver ved og står stadig samme sted. Bare bevis på jeres magtesløshed. Bedste fjes er de bedste. I spiller smart, når det kommer til stykket. Men det hele står klart, når det kommer til stykket. At vi var foran jer fra start, når det kommer til stykket. Med en uendelig fart, når det kommer til stykket. Vi er dem, der trækker lidt på strengene. Vi er dem, der får jer til at blegne. Vi er dem, der styrer alle lejene. Og vi er dem, der vælger hvor det skal regne. Vi er dem, der trækker lidt på strengene. Vi er dem, der får jer til at blegne. Vi er dem, der styrer alle lejene. Og vi er dem, der vælger hvor det skal regne. Ralle behærer, I ved hvad der sker. Jeg også råber der er bøn. Man skulle tro han fik løn, for han stræber efter hæder. Han spiller af læder, han tror at han er bedre. Men han har jo ingen kæder. Martin, han tog mester ud turen. Hvad skete det der? Han ramte muren. Traktoren var i stykker, og hvad skal vi nu gøre? Hvis det var Freddy, ville han søge mig noget større. Bæks hun gik ud og lavede lort i en spand. Klaus han kom ind, han gik fra sin forstand. Men med dem var også Laura og Lisa. Men de turde ikke andet end at fise af. Og Birk, hvorfor kysser du Julia på kinden? Du kan da ikke tro at hun er gudinden. Du ved da også godt at det er blasfemi. Og så er det lige meget om I har god kemi. Ja, yeah. Okay. Grundværdi nummer 1 er tillid. Men det er ikke mig der overvåger folk i min fritid. Hvorfor skal vores værelse ligne et smykkeskrin, når jeres eget hjem ligner en ruin?
Hvorfor er det skolen skal have et godt ry? Er I bange for at dronning kommer på besøg? Vi giver ikke op, der er nogen der må dø. For vi gider ikke at miste vores ry. Kom I bare an, der er nogen der får strø. Så pas dig på, lille mø. Indse du piller ved pigerne med din lange naller. Var det ikke på tid du fik en på din egen alder? Den eneste grund til du putter væk på vækstangen er så du kan blære dig for pigerne på pigegang. Ågård med dit hår afskåret. Lige siden er det kolonien der har din værdighed båret. Nikki, ja du kalder dig for løvemarken. Endte på højskolen for at score, det var da ikke tanken. Jo jeg kender jeres venner, dem fra KGT. Ikke advare dem, bare fortæl dem de skal be. Hestefjæs er de bedst. Håber for jer at sommeren bliver lang. Jode B, kreatørerne denne sang. Bare en lille hilsen fra den anden værste årgang.